Hej guys, og velkommen til den her video. I dag er det tirsdag den 13. februar 2024, og lige nu der befinder vi os i et fly. Vi sidder her i første fly på vej mod Thailand, og vi skal mellemlande i Doha. Har vi det luksus? Ja, det er dejligt. Der er god plads. Vi sidder business class, og det er vi så glade for. Det er bare spidsen klasse. Så vi har sådan lidt vores eget lille rum, en masse benplads og kæmpe fjernsynsskærm. Lidt hygge her, og så kan man lige, hvis man har samtykke med den anden, spole den op og ned, fordi man skal pres på begge, før det virker. Vi har spolet den ned, sådan, så vi kan sidde og kigge på hinanden. Så kan man ligge sædet forskellige måder. Man kan også ligge det sådan ned som sådan en helt seng. Man har også fået sådan nogle kæmpe puder og sådan et lækkert tæppe, som man kan ligge med, hvis man gerne vil sove. Så har man også sådan et bord her, og det her det er faktisk sådan, så ens telefon kan oplade trådløst. Det er mega smart. Okay, jeg kan lige fortælle videre, når vi er kommet op i luften. Det larmer lidt lige nu. Nu er vi kommet op i luften, så der er faktisk også lige blevet lukket af her. Nu har jeg min egen lille kabine. Man har også sådan en fjernbetjening, hvor jeg sidder lige og kigger på de film, de har. De har mega mange gode film. Så er der også lige et rum her, hvor at der er nogle hørebøffer og en vand. Der er også et spejl. Jeg har bestilt en smoothie. Hvad har du bestilt? Har du glemt, hvad det hedder? Jeg kan ikke snakke. Jeg vil gerne se Harry Potter 3, for jeg har lige læst bogen, og nu er jeg i gang med Harry Potter 4-bogen. Den er det største. Den er okay. Ser du Harry Potter? Ja. Vi har lige sovet. Det var så rart. Og skal jeg få noget morgenmad herovre til chefen? Cinnamon rolls, omelet, kartofler, pølser, kaffe, dansker. Dejligt. Nu har jeg også fået breakfast. Whoops. Nu er vi lige landet i Doha Lufthavn, og du har aldrig været her, vel? Jeg har aldrig været her. Jeg har jo været her alle de gange, jeg skulle tage til Australien for at besøge ham her. Så det er lidt sjovt at være tilbage. Jeg føler virkelig sådan, at jeg skal til Sydney nu, men jeg skal til Thailand med min mus. Nå, nu skal du se. Det er ligesom at være inde i sådan en slags jungle. Det er virkelig flot. Prøv lige at overveje det her. Vi skal gå derind. Wow. Vi lige kommer op i Qatar Business Lounge, og det ser seriøst. Altså, det er så tjekket. Hun sagde, der var sushi og sådan noget herovre, så det vil vi da lige tjekke ud. Ej, wow. Altså, den her lounge, det er noget for sig selv. Så der er alt muligt mad. Hold derop. Velkommen til La Glace. Ej, hvor det vildt. Creamy mashed potatoes. Det er da så godt, det her. Ej, den er lidt nuttet, den der. Vi har lige bestilt sushi. Lækkert. Jamen, jeg har fået lidt forskelligt her. Hvad er det her for? Jeg skal smage noget deres Arabic food derovre. Hvad? Hvordan er det sket? Ej, hallo. Hvad er det her? Nej, det er chokolade, men hvordan er det her kommet her? Fuck. Klokken er blevet 9 nu, og vi er kommet ind i vores andet fly. Det her det ser faktisk lidt anderledes ud end det første fly, vi var i. Jeg kan lige vise jer det. Her der har man meget mere sådan et lille rum, og så sidder skjold herovre. De er lige kommet med en pyjama. What? Og så igen har vi bare tæppe og alle de her settings. Og så har vi til fødderne her, kæmpe fjernsyn, og så det her store bord, som sagt. Sådan. Vi lander mega tydeligt om morgenen i Phuket, og så er det jo faktisk den 14. februar, som er Valentine's Day. Ej, ikke gør noget. Dit hår er virkelig flot. Det er sådan en sødt pandebånd, du har på. Nej, ikke gør noget. Så kig på din skærm. Ej, det er sødt. Nej. Nej. My room for... Det tager lidt under 6 timer at flyve derhen. Så flyver vi. Klokken er 1 om natten for os, og kun sovet virkelig lidt. Og jeg blev vækket midt undervejs, fordi så skulle jeg have cornflakes. Så er det nogle timer senere, og vi befinder os lige nu i Phuket. Vi bor lige nu på noget, der hedder Centara Villas Phuket. Vi ankom ret tidligt om morgenen, som sagt, så vores hotelværelse har slet ikke været klar, og er heller ikke klar endnu. Men nu har vi lige fået at vide, at den er klar her lige om lidt. Så vi har bare været tvunget til at ligge ved poolen, så det har vi egentlig gjort. Og nu bliver vi mega sultne, så vi lige satte os op for at få os lidt mad. Vi sidder lige og tager et slag skak, fordi Skjold har simpelthen transporteret det her spil hele vejen fra Danmark. Prøv lige at se vores udsigt. Vi har lige bestilt et frugt, og så lidt af det her. Hvad var det, det hed? Satay. Så det vil vi lige spise.
Klokken er 14.35, og vi har endelig fået vores værelse. Det er så lækkert. Jeg kan lige hurtigt vise jer det. Så man kommer herind, og man bor faktisk i sådan nogle små huse. Så det her, det er faktisk også vores lille terrasse. Der kører lige en eller anden god sang herovre. Har udsigt. Og så ser værelset egentlig bare sådan her ud. Og her har vi sengen. Og prøv at se den her nuttet. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Fuck, den er nuttet. Og herude, der har vi et kæmpe badeværelse. Så vi har bruser her. Op under himlen. Flot. Night market time. Vi er nu ankommet til Padang Night Market, tror jeg. Der er smæk på. Så har vi bestilt noget mad her på The Night Market. Vi har fået lidt and, og vi har fået lidt forskelligt her. To med svin, en med kylling og en med oksekød, mener jeg. Vi skal have en smoothie. Vi har lige købt den her lille cute punkt til vores kontanter, fordi at jeg tænkte bare, det ville være rart at have dem samlet sådan et sted, så man ikke går rundt med i lommerne og sådan noget. Den kostede kun 8 kroner, så perfekt. Så kan vi have vores sædler og mønter hernede. Og vi er sådan et sted, og vi har jo været en del steder i Asien efterhånden. Og de er bare virkelig rare her i Thailand. Det er som om, de er ikke så stressende og hiver mega meget fat i dig og totalt sådan over dig. De er virkelig, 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 virkelig søde. Godmorgen. I dag er det torsdag den 5. februar, og vi sidder lige en tuk-tuk på vej til. Vi sidder i en tuk-tuk på vej til en strand. Vi skal nemlig hen og have lidt morgenmad, og så skal vi også på stranden. Så vi har pakket, og jeg har hoppet i den her fine sommerkjole. Og nu skal vi afsted. Vi har lige sat os ind et sted, der hedder Value Bowls. Så får vi lige lidt morgenmad. Vi har også fået en lækker toast nu. Vi er taget på en strand, der hedder Kanong. Nej, hvad er den hedder? Katong? Nej, ikke Katong. Det var det, den ikke hed. Karong. Den hedder Karong Beach. Det ligner faktisk virkelig Naxos, hvor jeg plejer at tage på ferie i Grækenland. Det er sådan samme hvide sand og helt blå vand. Det er virkelig rart, og der er slet ikke nogen bølger. Så vi har lige betalt 40 kroner for at kunne ligge her. Det er måske lidt dyrt, men vi hygger os, og jeg har jo min Harry Potter på. Det kunne være, at jeg lige ville sidde og læse lidt i den. Vi har været på stranden, det var mega lækkert. Nu er klokken blevet 15, og vi har sat os ind for at få os noget frokost. Vi har lige bestilt noget shrimp satay. Okay, så vi deler lidt, men vi har fået bestilt en pizza og så noget, der hedder patang. Nå, jeg tror, de er gode til at lave det her sted. Og så den her, så vi får sådan en halv pizza hver og lidt halløj. Så er der sol. Okay, så klokken den er 5:45, og vi har været tilbage på værelset og lige været i bad og sådan, og det var mega rart. Og nu så skal vi ud til Big Buddha, fordi vi har set vitterligt, at der er sådan en kæmpe Buddha-statue herovre. Så vi vil gerne lige op og tjekke den ud. Vi har lige bestilt en taxa derhen, som vil køre os derhen. Det tager lige sådan 30 minutter at køre faktisk, så det er lige en tur. Men den skulle være mega flot, og der er rigtig mange inde på TripAdvisor, der skriver, at det er det hele værd. Og så stod der også, at man skulle huske at have tildækket skuldre. Det er nok sådan for at have respekt. Det er jo en religiøs skulptur, skal man tænke på. Så det er derfor lige at hoppe i en t-shirt. Men vi hygger os, og der er seriøst så pænt her. For at overveje udsigten. Wow. Er det i gang nu? Ja. Kan man se mig? Ja. Outfit of the day, fordi jeg synes, at jeg ser ret sej ud. De her shorts, de er fra Ganni, og jeg har fundet dem inde på Trendsales. Så har jeg mine Havainas i gule. De er virkelig flotte og gode at gå i. Min t-shirt her, den er fra Sarah. Og så har jeg den her, som er fra Sima Hæklerier. Hun er mega god til at hækle hendes sille, der laver dem. Prøv lige at overveje, den er virkelig flot faktisk. Så ja. Nå, der var åbenbart lukket, og det fortalte han også ikke lige, så nu er vi kørt hele vejen op, og for at køre tilbage igen. Så det... Vi har lige sat os for at få noget at drikke, fordi så får vi da lidt af at have kørt så langt op. Hey, Maus. Jo, det var lidt en skam. What? Vi cyklede forbi sådan en elefantfarm, hvor de bare stod, altså sådan virkelig tæt på. Jeg tror aldrig, jeg har været så tæt på en elefant. Der var mange. Og nu skal I se vores udsigt, fordi det er faktisk ret sindssygt, det her. Altså, hvad sker der på det her? Det er til en party, tuk-tuk. Vi er taget til Night Market igen, så vi sidder lige og får lidt mad. Jeg har taget en pad thai, og du har taget et eller andet med noget ris og æg og kød og bønner, som man kender ham. Til Koh Phi
Phi Phi, som er en virkelig flot ø her i Thailand. Jeg har lige sat mit hår op, fordi det er seriøst så varmt. Så nu går vi egentlig her på vej hen til vores hotel, og jeg tror virkelig, vores hotel er mega lækkert. Så jeg glæder mig til at vise jer det. Vi er lige kommet til vores hotel, og det er seriøst over alle forventninger. Det er så flot. Nu skal I bare se vores værelse. Vi bor seriøst i sådan nogle bambushytter. Ægte bambus. Kan tømmeren sige ja til det? Fuldstændig. Altså, det er så idyllisk. Jeg kommer også til at vise jer det herude. Men det her, det er her, hvor vi bor. Så man kommer ligesom op her, så har vi en lille terrasse. Der er bare alle mulige hytter og sådan en lille sti herude. Og så bor vi herinde. Det her, det er vores seng. Ej, to svaner, der kysser. Ej, prøv lige at se det. Og herude, der har vi badeværelset. Også et rigtig godt badeværelse, føler jeg. Virkelig flot. Så det er det her, der er vores hotel. Så bor vi faktisk lige dernede. Prøv lige at overveje, hvor flot det er. Så går man bare lige her. Altså, jeg elsker den her ø-vibe. Skål, har det varmt. Det er varmt. Det er virkelig varmt. Men nyd det. Vi har lige bestilt noget thai. Jeg har bestilt noget fried rice, og du har bestilt noget nudler. Og en cola zero, fordi ja, det er bare godt i varmen. Så er der mad. Skrillefars. Yellow pasta. Vi er lige kommet tilbage til hotelværelset, og jeg har lige hoppet i en bikini, fordi at nu skal vi virkelig i vandet. Jeg føler, at vi har haft det så varmt i dag, så jeg skal virkelig ned og køle ned. Jeg synes, jeg købte de flotteste bikinier for noget, der hedder Kulani Kinis. De er lidt peberede, altså dyre, men jeg føler virkelig, de er pengene værd, fordi de er bare så gode og så flotte. Vi er lige kommet ned til poolen, og jeg vil lige vise jer, hvor flot det her hotel er. Ej, hvor er det pænt. Så det er sådan poolområde, så der er sådan en bar restaurant deroppe, og der er folk, der giver massage her. Og så kan man gå herhen, og så er der også bare en mega lækker strand. Prøv lige at overveje, hvor flot det er. Det er seriøst perfekt, så her vil vi lige nyde at være et par timer. Man har det sgu godt. Spørg, hvem der lever livet, og vi har svaret. Vi sidder her i poolbar. Der kommer min iskaffe. Nå, har du bestilt en iskaffe? Vi har lige bestilt en kokosnød hver, som vi vil drikke. Og nu skal I se vores view. Kokosnød, beachbar, meget smuk kæreste. Ej, hvor er det pænt. Det kan altså godt anbefales, det her hotel. Sindssygt. Den smager rigtig godt. Klokken den er 5:30 eller sådan noget, lidt over 5. Og vi er lige hoppet i et outfit. Ej, se lige hvor sådan tropical vi ser ud. Vi skal ind og mødes med en af Skjolds venner, fordi at han er her på øen. Så vi skal i hvert fald lige have noget mad og bare lige sådan hygge. Ha' en hyggelig aften. Det er sådan lidt vandfest. Og det der hissige musik i baggrunden. Skål i vand. Og vi har begge to bestilt en red curry. Curry, curry, curry. Karik. Vi har simpelthen fået dem i kokosnødder. Overvej det lige. Så bon appetit. Vi har sovet længe i dag. Vi har fundet ud af, at der er dunka dunka party musik på den her ø hver nat. Og det kan man altså høre på hele øen, ligegyldigt hvilket hotel du har. Altså det var faktisk virkelig sygt. Og man kunne høre musik fra sådan tre forskellige klubber, så det var ikke sådan én sang. Det var sådan flere forskellige basses og beats, der kørte på samme tid. Meget sådan... Men vi havde heldigvis ørepropper med, så vi kunne godt sådan sove igennem det. Men nu er klokken altså 11. Faktisk lidt over. Og ja, vi kan godt klippe af morgenmaden, men vi må lige finde ud af noget mad. Jeg er i hvert fald hoppet i bikinien, fordi jeg tænker, at jeg vil hoppe ned på en solbad. Jeg lige hoppet i den her lidt søde, hæklede sommerhat. Ej, linsen dukker lidt, fordi det er så varmt. Prøv at se udsigten. Poolen er lige på den anden side af den der bungalow. Så vi klar til pool. Klokken den er 12:57, og vi sidder nu i vores hotels restaurant. Så vi får os lige en frokost. Vi har bestilt to mango shakes, og Skjold har også lige bestilt en kokosnød. Prøv lige at se, hvor tropisk det ser ud. Så er der eddermame med frokost. Jeg har fået en græssalat. Skjold har lige søgt på, at... I anbefaler, at man ikke spiser brød, folk her. Ej, nu bliver jeg helt bange, Skjold.
Oh. Så kan man ikke være sund. Okay, så der står basically på hele Google, at jeg ikke kan spise det, jeg har bestilt. Jeg har bestilt laks. Rå laks. Rå laks. Bonner. Og Greek salad. Så nu spiser jeg med pomfritter. Ja, jeg vil bare spise fetaost. Nej, vi siger jo om lidt. Jeg har hørt, at man ikke kan spise rå ost. Vi er ved poolen, og vi har faktisk allerede brugt min elskede solcreme fra Rituals op. Det her er seriøst den bedste solcreme. Men vi har allerede brugt den op, så skal jeg bare lige hen og købe en ny. Altså en mini Nivea 30 SPF. Den koster 500 baht, hvilket vil sige 100 kroner. Den er billigere i Danmark. Det er fordi, de ved, man køber den, så de sætter den op. Køb solcreme nok af den derhjemme. Klokken er blevet 17.40, og vi har lige været hjemme og slappet lidt af, og så har jeg lige taget et outfit på. Jeg synes selv, det ser ret flot ud. Nederdelen er en gammel sag fra Guinness K, og toppen her, den er fra Sarah. By the way, det her musik, I kan høre lige nu. Ja, det kører bare på indtil klokken 2:30 hver dag. Vi har lige sat os ind på en restaurant, som ser rimelig lokal ud. Priserne er i hvert fald også sådan rimelig billige, så det er mega lækkert. Og vi har begge to bestilt red curry igen, fordi den vi fik i går, den var bare mega god. Så nu skal vi lige prøve den et andet sted. Jeg tog med shrimps, og Louise tog med kylling. No spicy. No spicy, og så grillede vi. En dame, der tog imod vores bestilling, hun var mega sød. Så hun spurgte os, om vi ville have with ice, men så for ice, så kom hun til at sige eggs. Altså med æg. Og så døde hun bare at grine. Så vi vil gerne have kugle med æg. Det skal lige sige, at det thailandske folkefærd virker utroligt flinke. Ja, de er så søde. Tror du, hun spurgte with ice, fordi vi har måske hjemme noget is? Nej, du kan se, at når der er huller i midten. Du kan også lige se, at det er et lifehack til bloggen. Ja, det her er Skjolds guide til ikke at få brudt mave. Vil du ikke lige lave en lille guide? Kan du se hul? Ja, der er hul i. Hvis der er huller i isen, så er det lavet på maskinen, og så skulle du gerne være mere sikker, fordi så er det højst sikkert at købe isen. Undgå grøntsager, der er ikke. Det er nu, at jeg ikke kan stoppe det. Så starter man bare forfra i det her. Rå grøntsager, som helst undgå. Yeah. Fordi at man kan få ord med det. Yeah. Rå fisk, jeg har selv spist en del rå fisk, men jeg er bare blevet anbefalet at lade være med at spise rå fisk. Jeg har også spist rå grøntsager og rå fisk, men det er sådan en god anbefaling. Tag det som foretag at være med at spise mere af det end højst nødvendigt. Jeg prøver at undgå den smule. Man kan lige så godt spise lækre grøntsager, der er blevet slægt. Ja, og så er det også bedst at spise frugt, som er sådan noget frugt, man piller. Kan du læse det? Ja, nej, det siger sig selv. Det siger sig selv. Det skylder de det jo ikke i deres vand. Nå, skål i Cola Zero. Deres colaflasker ser mega seje ud her. Thailands Coca-Cola. Så har vi fået vores red curry. Vi har købt en donut, og vi har kostet lige under 5 kroner. Det ser. Floppy. Det smager af berliner, men selvfølgelig uden syltetøj. Kan du se noget? Gud, det dukker. Det er sgu fugtigt i dag. Klokken den er lidt i 8. Vi har simpelthen sat vækkeur i dag. Jeg vloggede ikke i går, men der skete heller ikke noget nyt. Og jeg tænker bare, at jeg sådan filmer hver gang, der sker noget nyt, så det bliver lidt spændende for jer. Sorry, at det dukker. Den her kamera skal lige vende sig til varmen. I dag der skal vi ud på sådan en privat longboat, ud at sejle og snorkle og alt sådan noget her, så det tror jeg bliver så flot, og jeg tager mit GoPro med, så I kommer selvfølgelig med under hele vejen. Nå, men vi vil bare lige gå op i morgenmadsbuffeten og sætte ellers bare afsted mod en mand, hvor vi allerede har lagt et depositum på sådan en longboat, og jeg glæder mig så meget. Så vi har været op og spist morgenmad, og vi er lige hoppet i bikinien. Vi er lige hoppet i badetøjet og har fået taget solcreme på. Så nu er vi egentlig bare klar til at gå op og finde ham der manden. Og så skifter jeg altså lige til GoPro. Så vi ses på GoPro. Og det var en virkelig fed oplevelse. Fun fact, jeg har været virkelig, altså altid virkelig bange for fisk. Sådan
ægte. Det ved min familie også. Jeg synes bare, de var creepy. Jeg kunne slet ikke lide levende ting nede i vand, hvor jeg også var. Så jeg var rimelig stolt over selv, at jeg kunne svømme sammen med så mange fisk. Nogle gange så rørte de mig, og så kunne man mærke det. Og så var det sådan en slimet fornemmelse, så var man sådan... Men ellers overlevede jeg. Men jeg vil lige vise, hvad jeg har på i dag. Vi skal nemlig snart ind til byen, eller vi skal ind til byen nu, for at spise noget aftensmad. Mit outfit i dag var den her mega flotte, sådan koralfarvede top fra Naked. Og så har jeg de her hvide shorts, som er fra Zara. Så ja, jeg synes, det så meget cute ud. Vi har sat os ind på en restaurant, som vi allerede har været på før. Hvad er det overhovedet, den hedder? Den hedder RS Corner. Og vi får red curry, fordi at det smager så godt. Lækker. Lækker. Og så er han i gang. Du kan også spise menukortet. Jeg har lige bestilt en pandekage. Nutella. Thank you. Jeg har bare fået med Nutella, og Skjold har fået med banan og Nutella. Money. Vi er kommet tilbage nu, og hver dag kl. 19, der sætter vores hotel sådan en stor skærm op med en eller anden god film. Og vi har lige spottet, at de sætter Titanic på, så den starter her om 5 minutter. Så tænker lige, vi sætter os ned og ser noget af den. Nej, der kan I godt stå. I står vitterligt oven på en pude. Ny dag, og jeg tænkte lige, at jeg vil lave en lille storytime for den dag, hvor jeg faktisk ikke vloggede. Skjolde ligger her på siden af mig. Hej Skjolde. Hvad laver du? Vi stiller skruer. Simpelthen. Copenhagen Craftsman. Men det er fordi, vi havde faktisk en rigtig sjov tur på Reggae Bar. Og Reggae Bar er den der bar, hvor at der er sådan amatører, der kan komme op og kickbokse mod hinanden. Nå, men vi var der så, og vi kom faktisk mega tidligt, før det overhovedet var startet. Og så fik vi to virkelig gode pladser. Så vi sad sådan ved de der borde og kigger op mod den her boksescene. Hvad hedder sådan? Ringen. Er det ikke sådan en boksering? Jo, boksering. Ja, fordi jeg forstår ikke det der med at slå på hinanden. Jeg forstår det godt som sport, hvor man sådan sparer og sådan noget der, men jeg forstår det ikke som at slå på hinanden og smadre hinanden i ansigtet. Det forstår jeg ikke. Det er en gentleman-sport. Og der er pur. Men lader du mærke til, hvor meget respekt der var i ringen for hinanden? Og folk var flinke Nej, og søde? Nej, ikke hende kosten, som er hende, jeg skal fortælle om. Nå, men nu til det, jeg skulle fortælle om. Fordi vi sidder der, og jeg tror, var det sådan, der var lidt pause eller sådan noget der. Så jeg sidder med mine ben under det her bord, som er foran os. Og lige pludselig, så kan jeg bare mærke en eller anden våd, klam, slimet ting, der lige pludselig sidder på mit knæ. Og jeg sådan når ikke helt at opfange det, men jeg ved bare... Jeg får faresignaler op i hjernen om, det her det er ulækkert dyr, der sidder på mig. Jeg sådan begynder bare at skrige og gøre sådan her, og det gider jeg ikke gøre. Og bordet er der, så jeg kan ikke helt se, hvad det er. Sådan, jeg er simpelthen så dybt mig for at se det, ikke? Men jeg vil bare have det her væk. Jeg er sikker på, at det var en frø, der var hoppet op på mig. Så er det en her frø, og jeg skreg, og jeg gav Skjold det største chok. Og alle omkring mig var sådan der og kiggede under bordet. Altså, de vidste jo ikke, hvad der var sket. Det syge var, at der var heller ingen, der spurgte, what was it? Eller are you okay? Og jeg fik den så dog dasket væk til sidst, men den gad ikke gå af mit ben. Og så kunne vi ikke finde den efter. Jeg tror, den var hoppet væk. Men der var et dyr. Jeg mærkede den. Og der er rigtig mange katte her på øen, så senere så sidder vi. Og så er der gået sådan 5 minutter, og jeg er stadig sådan helt den der angst i min krop sidder stadig. Så vender jeg mig bare op, og så helt på hjørnet, lige ved siden af mig, der sidder den sødeste lille missekat. Altså en killing. Og den sidder bare, og jeg får bare det største chok. Så jeg skriger bare, igen, fordi jeg var så bange for, at det lå frø, så sidder der en kat, og jeg ved ikke, så ja, folk var sådan, åh, igen, og pinligt. Men så var det, at jeg skal fortælle om hende der kosten, for der var to piger, der skulle op i ringen, og hende den ene, hun var sådan rigtig høj, tynd pige, og så havde hun sådan afbladet sit hår i sådan en bobcut, eller sådan klippet det sådan hertil, og så spillede hun lidt smart. Altså man kunne godt se lidt på hende sådan, okay, hende der, hun føler den lidt. Og den anden pige var sådan good vibes, og sådan, det følte man, ikke? No. Så begyndte de at bukse. De var meget sådan lige gode, eller de fik sådan lidt begge to i hovedet og sådan noget. Der er 3 runder. Så første runde var helt normal runde. Så anden runde, der tager hende der kosten, kalder jeg hende, ikke? Ej, der er sikkert nogen, der bliver stødt over, jeg kalder en anden kosten. Nu skal I høre, hvorfor jeg gjorde det. Hun tager så den der, man får sådan beskytter på, og alle har altid beskytter på. Hende her, som den eneste nogensinde, tager bare den her beskytter af. Og sådan, jeg kan godt uden-agtigt. Måske eller jeg kunne godt se på hende, hun var en amatør. Det var ikke fordi, hun var sådan, gad gode til det, eller var sådan, jeg behøver ikke det her grej-agtigt. Så hun tager det af, og allerede der tænker jeg igen, okay, min fordomme om hende var sand. Så hun står her og bukser, og hun får stadig i hovedet, og hendes hår flyver bare rundt. Og det skal lige siges, at det er kickboxing, hvilket vil sige, at man må kun bukse med hænderne. Og alle får at vide, at de ikke må bruge deres ben, eller de må ikke sparke, eller på nogen måde bruge andre ting. Det er kun
kickboxning. Så i den her runde, der lige pludselig, så giver hun hende bare et knæ. Altså hende kusten, hun giver den anden søde pige et knæ. Så de er sådan der, wow, wow, wow. Dommeren er sådan, hey, hey, hey. Fordi de får alt sammen at vide, at det må man ikke. Og der er lige sådan en kort pause, hvor hende der, hun får lige lidt skæld ud og siger, det er en advarsel, du må virkelig ikke gøre det igen. Så går der lidt tid, og jeg kan se, at hende der kustens venner, de står og fortæller hende alt muligt. Og siger sådan nogle ting til hende, og virkelig sådan gejler hende op. Og vi sådan, yeah, come on girl. Og så går de i gang igen. Om hun ikke bare sparker hende, så hun ryger ned. Altså hende der, den søde, ryger ned. Hun river også hende og river hende ned på jorden. Gør, ja, hun gjorde hun det? Hun tog fat i hende og river hende ned på jorden. Nå, men sparker hun hende? Og så... Jeg tror ikke, hun sparker hende. Jeg tror, hun tog okay. fat i hende og river hende ned på jorden, og så sparker hun hende. Ja, det er det, der skete. Okay, så hun river den søde pige ned. Igen, det må man ikke. Man må ikke rive ned på jorden. Det er jo ikke wrestling. Så hun river hende ned på jorden, så hun ligesom vælter. Fordi det havde den hver gjort, hvis man bliver revet ned på jorden. Igen. Hun spiller smart, ikke? Så hun river hende ned på jorden, så hende der den søde, hun ligger ned. Sådan, altså hun bliver ligesom væltet, så hun ligger ned på jorden sådan her. Så løber hun hen med tilløb og sparker hende. Hun har lige fået at vide, at man ikke må sparke. Og hun var sådan, ah, okay, okay. Og så hendes lortevenner, der sidder der. Og så da det sker, alle de råber bare, boo! Og jeg sad også bare, boo! Det må man sgu da ikke. Hun blev bare revet væk fra hende der. Og hende den søde, hun sad og bare, hvad fanden agtigt, hvad sker? Hvem var jeg lige kommet op imod? Kommer dommerne og gør ja, ja, nå ja. Så kommer dommeren hen til hende den søde, der ligger nede på jorden. Og helt forvirret over, hun lige blevet sparket, mens hun ligger ned. Bliver hun selvfølgelig vinderen, og alle de cheerer hende op, fordi at hun var mod en eller anden psykopat. Det der så sker, det er hende der, den lange kust. Hun begynder bare at cheer helt vildt. Alle råber boo af hende, men hun er åbenbart en different kind of human. Så hun er sådan, oh yeah. Og så hendes venner, de er sådan der, yeah, you did it, you did it. Hvor man bare tænker, det er jo ikke sejt. Hun blev diskvalificeret, sådan hun har tabt kampen, fordi at hun ikke er en god fair play spiller. Og så begynder hun at blive løftet op af hendes ven, hvor hun tager sin sådan medalje. Alle, der har kæmpet for en medalje, skal lige sige, så hun fik så også en medalje. Jeg følte, jeg havde håbet, hun ikke fik, fordi at hun blev diskvalificeret, så er jeg sådan, er det ikke rigtigt, siger så hun står seriøst og bliver båret op af hendes ven, mens hun holder den der medalje, og sådan holder den virkelig sådan og bider på den, som om det er hende, der har vundet. Og sådan laver en kæmpe scene hen i det der hjørne, hvor hun står, og hendes venner er bare sådan, you did it, you did it, og sådan noget, hvor man bare tænker, det er jo ikke sejt. Jeg fik det ikke over det der, virkelig. Jeg var bare sådan der, oh my god. Nå, det var lige en storytime, fordi der skete drama den aften. Det er faktisk et lidt sygt koncept, det der reggae bar. Jeg er lige hoppet i bikinien, og jeg skal lige ned og tæne. Hold da kæft, jeg sveder. Jolle er kommet. Endelig. Og vi skal hen i den der bar for at få en smoothie. Det bliver lækkert. Jeg har fået en sygeste tanline. Det ser vildt ud. Skal have lige bestilt sådan noget, der hedder mango sticky rice, som er sådan en thailands dessert. Det er vidt lidt med mango, og så sådan nogle søde ris, og så kokosnødsmælk. Det er lidt sjovt. Hvad er klokken? 15. Jeg har bare fået tan i dag. Jeg sværger, min tanline, den står røvskarp. Det er dejligt. Jeg vil lige få taget mig et bad lige her. Lækkert. Den er sang, den bliver spillet over det hele, og den er old. Ja, vi tager på pizzeria. Luksus. Ja, jeg går hjem med fin pizza. Ja. Hvor er vi henne? Vi er på Kujaujai, så nu skal vi videre til vores hotel. Klokken den er 16.30, og vi er endelig ankommet til vores hotel. Vi bor på noget, der hedder Santaya, her på Koh Yao Yai. Indtil videre et mega pænt hotel. Det eneste, jeg synes er lidt nederen, det er, at alting ligger så langt væk fra hinanden. Vi har fundet vores værelse helt nede i enden. Det er det faktisk. Men det er så flot, så jeg vil lige vise jer det. Det her er døren, når man kommer ind, og så er der lige lidt skabe. Må jeg komme derud, skal jeg? Hvad laver du? Jeg tror, vi vil finde det der. Nå, så du gik ind i mørket, så du ikke stod i vejen. Nej, jeg banker på, så åbner du til toilettet, okay? Jeg vil stoppe nu ikke mere. Det her, det er toilettet. Prøv lige at overveje, så er det lige sådan et rum, hvor man bader. Tada! Og så er det ellers bare så pænt her. Jeg føler med i en eller anden film, og jeg har det så hot. Og så er det her egentlig vores værelse, det er faktisk kæmpe. Der er sådan en lille køkken her. Og her sover vi så, og så er der sådan lidt lounge og sådan noget. Virkelig stort og virkelig flot. Og nu skal I se terrassen. Eller det er faktisk altanen. Så åbner man lige her. Så her der har vi sådan en udendørs badekar. Så har vi vores udsigt og sådan en lille liggestol og et bord. Godmorgen og velkommen til første dag her på Santaya. Yes. Nu skal vi hele vejen hen til morgenmaden. Jeg føler mig lang, og jeg glæder mig til at se, hvad de har at tilbyde. Er du sulten? Meget.
Raske, traske. Det første skjold sagde, da han vågnede, det var, jeg er sulten. Vi kan lægge aftens på. Go. Nej, true. Vi fik sådan en meget sent, mærkelig frokost. Jeg tror, vi har fundet det. Okay, så status er, at klokken den er blevet 11, og Skjold han er blevet op på hotelværelset, fordi han skulle lige lave lidt computerarbejde. Men jeg er taget på mission. Jeg skal finde et godt tanningspot. Der er nemlig to pools og en strand her på det her hotel. Og jeg skal se, hvor jeg kan få en plads i solen, fordi at det er ikke nogen hemmelighed, der er rigtig mange mennesker. Og solsengene til morgenmaden ved den ene pool var allerede fyldt helt op. Så nu skal jeg på jagt. Nå, første pool, der var der proppet. Der var i hvert fald håndklæder på alle liggestolene. Fordi det er faktisk den pool, der sådan er tættest på os. Og den er sådan ret stille og har sådan en virkelig pæn infinity pool, så der gad jeg godt have ligget. Men nu skal jeg ned og fange en bus, så I skal faktisk lige se udsigten. Det er så pænt. Og vandet er bare sådan helt blåt. Wow. Det er de her små busser, man bliver transporteret rundt i. Gør han mig egentlig bare ned af bakken. Eller bjerget er det nok nærmere. Kan man holde i hat og briller nu? Okay, så jeg fandt den sidste ledige plads her på stranden. Der var kun én seng tilbage på hele hotellet. Men nu skal I lige se, hvor jeg ligger. Og så har jeg slået mig ned lige her. Første procedien på den her ferie, det er vildt at få en god tan. Så nu tror jeg bare, at jeg vil ligge og læse min Harry Potter-bog. Det er nogle timer siden, jeg opdaterede sidst, men vi har været i bad, og vi skal at have os noget aftensmad. Vi ved faktisk ikke helt, hvor vi tager hen, om vi bliver her på hotellet, eller om vi kunne prøve sådan at gå langs stranden, fordi der har jeg også spottet, at der måske er nogle restauranter, der ligger. Men jeg ved det ikke helt. Det er i hvert fald ret dyrt her på hotellet, så vi kan bedre lide de lidt billige priser, hvor man er i Thailand. Jeg har virkelig fået farve på den her ferie. Altså virkelig. Det er jeg så glad for. Jeg er sådan obsessed med tan, føler jeg. UV'en er bare different her i Thailand. Men det her, det er outfittet, og vi vil bare hoppe med sådan en bus for at komme ned down. Vi sidder i restauranten nu, og jeg har altså bestilt mig en pasta carbonara. Den er helt udmærket. Den smager vildt godt. Lækkert. Jeg kører nudler. Sådan. Rigtig thai. Så bedste. Skal jeg have en inside joke om den her sang? Specielt i Asien. Fordi den bliver bare spillet, når vi tog via i Asien. Så bedste. Godmorgen. Morgen. I dag skal Skjold ned og træne Muay Thai. Så vi stod op tidligt. Hvad klokken? Den er 8. Lige blevet 8. Det er tidligt at få ferie til at skjolde. Så der er morgenmad. Og morgenmad til Muay Thai kæmperen. Det bliver bare for kamp. Vi ligger her ved The Infinity Pool, og I skal lige se, hvor flot det er. Wow. Virkelig flot udsigt. Hvordan var din træning? Det var god. Var det hårdt? Jeg er lige blevet kaldt en lille nukkeprop af min kæreste. Jeg tager det som en kompliment, fordi han mener, at jeg har fået træne. Vi har bestilt en mango shake, og hold kæft, den smager godt. Med den her flotte udsigt, og jeg har lige bestilt de her stir-fry noodles. Skjold fik den til aftensmad i går, og han sagde, det smager godt. So, I hope so. Man får sådan en lille bræt her. Der er chili, sukker og så eddike, tror jeg det er. Eller hvad var det? Kan du huske det fra i går? Ja, eddike. Eddike. Vi går lige en tur her langs stranden for at se sådan lidt, hvad der gemmer sig. Prøv at se den her lille søde shop. Det hedder Gypsy Bar. Og så er der billeder af Bob Marley derinde. Ej, hvor er det flot her, Skjold. Lille perle. Der er sindssygt mange minikrabber, og det er så sjovt, fordi de løber alle sammen her. Jeg kan lige prøve at vise det. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera, men der er simpelthen så mange små krabber, der løber. Og det er ligesom på film. De løber sidelæns, og så har de to øjne op sådan her. Prøv at se den her. Prøv at se, hvor hurtigt den er. Ej, hvor der mange. Skjold fortalte mig lige, at det er fugle, der spiser de her minikrabber. Så prøv at se, hvor meget. Der har virkelig været nogle fugle, der er gået her og prøvet at fange krabber. Gud, der løber mange, Skjold. De er større herovre. Ej, hvor er de hurtige. Ej, hvor ser det sygt ud. Se, hvor hurtigt den er. Jeg føler mig helt rød i ansigtet. Er det ikke det? Nej. Og der går vitterligt gnuer rundt derovre, og jeg er lidt bange for, at de kommer tættere på. Man kan nemlig se, at de har gået her før. Der er sådan en pause af her. Og det overvejer en krabbe i forhold til min hånd. Så er den eddermame stor. Nu skal vi tilbage i mus. Okay. Det er bare hot, siger jeg dig. Klokken er 20 minutter ind i, og vi sidder og får lidt dessert, lidt is og lidt mango sticky rice. Hjernedødelse her. Jeg kan varmt med mig faktisk. Mango sticky rice. Og jeg har også lige to kugler is her. I dag der skal vi ud og cruise rundt på øen. Skjold og jeg, vi har lejet sådan en her sej scooter, og vi har også lige bestilt verdens nok bedste mango shake på smag. Vi mødte også to danskere, der sad, og de sagde, at det var det bedste sted at bestille juices af muligt. Vi ruller, og vi skal bare ud og se en masse og tjekke det hele ud. Så kom med. Vi har lige kørt i en halv time, og vi er kommet hen til Lime Hat Beach. Så det bliver spændende. Du sagde noget i går med, hvilken vej den vender.
Jeg mener, at den bevæger sig alt efter strømmen. Så jeg tror, den bevæger sig hele tiden. Det er fordi, at stranden går ud i en spids. Lidt sådan en Skagen-vibe. Det ligner, at stranden i dag har delt sig sådan lidt i to ender. Der er mange konkylier på den her strand. De er faktisk over det hele. Der. Her kan man virkelig se, hvordan stranden i dag ser helt anderledes ud på de billeder, der er på Google. Der står inde på vejret, at det føles som 36 grader, og det er seriøst varmt. Så vi er lige blevet enige om, at vi tager en dukkert her. Men altså, det er godt nok pænt. Rigtig godt. Så gør vi det. Jeg har aldrig set så mange krabber på ét sted. Det er så sindssygt. Vitterligt alt det, I ser her, det er krabber. Full National Geographic. Krabbeheaven. Det er jo sindssygt skjold. Kom, vi hopper lige forbi. Don't mind us. Vi har sat os ind på en lille thai-restaurant, som vi kørte forbi. Der duftede bare vildt godt, da vi kørte forbi. Og så var jeg sådan, stop, det her vi spiser. Så vi har lige bestilt noget thai-mad. Jeg har fået stir-fried yellow noodle. Hvad har du fået, min mand? Kylling og ris. Det ser godt ud. Jeg tror, det smager godt. Det tror jeg også. Vi prøver. Bon appetit. Jeg er kommet tilbage til Phuket, og lige nu der befinder vi os på det meget instavenlige hotel Phanvaburi Beachfront Resort. Og vi har vores sidste tre overnatninger her i Phuket, inden vi skal hjem til Danmark. Men der skal altså ske en masse nu, hvor vi er her de sidste dage i Phuket. To ting, som vi ved, vi skal, det er i morgen, der skal vi i et kæmpe vandland, og det glæder vi os begge to vildt meget til. Og så skal vi også ind og se en ægte Muay Thai kamp, faktisk med 8. Der er 8 kampe, og der er faktisk også en dansker, der stiller op. I skal lige se vores hotel. Jeg tror måske, I har spottet det på Instagram før, men det ser virkelig sejt ud. Og vi vil gerne i poolen nu. Nu skal I bare se. Det her, det er simpelthen poolen. Wow. Der er mega varmt, nok sådan 33 grader. Føles helt klart som mere. Så nu vil vi hoppe ned i poolen. Du prøver at gøre det bare, så vi har en til. For helvede. Hvorfor skal vi gøre det igen? Det er dumt, tror jeg. Ikke mere. Vores hotel og kommer ind til sådan lidt en lille stille by. Så vi skal finde noget mad, så skal vi finde en is, og så tænker vi at tage en massage. Hvad er det der? Se den der fugl. Vi kan høre den der fugl på vores hotelværelse, så vi fattede ikke, hvad det var. Oh. En times massage, 60 kroner. Så har vi sat os. Og mens vi lige venter på maden, så kan jeg lige hurtigt fortælle om min mega uheldige massagesituation. Da vi var på Yau Yai-øen, der bestilte skjolder jeg nemlig en massage ned på stranden. Det er nok det mest dårlige massage, jeg nogensinde har fået. Men så for eksempel kunne hun massere mig, og så kunne hun lige sådan glemme at massere mig, fordi hun sikkert tænkte på noget andet eller et eller andet. Og så hun sådan... Og så skulle hun lige i gang igen, så gav hun det hurtigt, og sådan, det var ingen rytme, hun var mega ukoncentreret, og ja. Så det var lidt nederen, og Svjold og jeg ville gerne have en ny massage. Så vi tager et helt nyt sted ind i sådan en massagebix, ikke på stranden, men ind i sådan en rigtig butik. Og så kommer jeg der ind og gæt hvem der tager imod mig inde med min massagebrix, det vitter lidt fuldstændig samme dame. Og jeg tænkte bare, det er løgn, nu får jeg en dårlig massage igen, og det fik jeg. Vi har lige bestilt nogle spring rolls. Jeg har altid husket at få fingre af. Den er meget varm skyllet. Taste test. Og jeg har fået en pad thai, og skyllet, du har fået noget kylling, vegetables i sovs. Og cashew. Ja. Vi får købt lidt ting og sager her i 7-Eleven. Vi er taget i 7-Eleven. Hvad?
De gjorde det. Vi er taget i 7-Eleven, og alle de snakker om de her toast, som man får varmet. Så vi skal prøve deres toast, og så har jeg lige købt en masse af de her... Altså, de koster ingenting. Koster de 8 kroner? Prøv lige at se, vi har alle de der bulldog-nudler her. Hvis Melissa Benson var her lige nu, havde hun gået amok. Der er alle mulige Oreos. Ej, Oreo med strawberry cream. Åh, sådan nogle her, de smager sindssygt godt. Og de koster 10 baht, det vil sige 2 danske kroner. 2 kroner. Ej, hvad er det her? Cake pop? Ja, mango. What? What is this? Er det en mochi? Daifuku with melon paste. Og her har vi vaskepulver. Hvis du vil dufte af macaroons, det ser ret vildt ud. Så vi fik kurven, så nu skal vi se, hvor meget det bliver. Thank you. Toast! Nu skal vi smage toast. Hvad siger du om toasten? Det smager helt udmærket. Vi har lige fået massage, ægte time massage, hvor vi havde de her dragter på. Det var eddermame godt. Du ser godt ud med dem. Jeg overvejer lidt at spørge, hvor de her bukser er fra. Så jeg begyndte at lige grine. Jeg var ved at dø og grine. Hvis det her var sådan i 2014, så havde jeg lavet en dedikeret video, der hed Thailand Taste Test. Hvor man sad med alt sådan her og gjorde sådan her på thumbnailen. Vi har været i 7-Eleven, så vi vil gerne lige smage nogle af de ting, vi har købt. Ej, jeg synes, det ser ulækkert ud, det der. Skal jeg lade dem her ned i kurven? Okay. Ej, skal det er syltet mango. Ej, jeg gider ikke engang, jeg tror, det er dejligt at smage syltet af gurk. Faktisk, alle der er der. De gider jeg ikke. Hvem spiser syltet mango? Skal jeg gider ikke. Du skal. Tag et ordentligt bid. Jeg har taget et ordentligt bid. Tyk det. Okay, vi skal smage de her. Det er sådan nogle små, det ligner lidt sådan cake pops. Hvorfor føler jeg, at de her smager virkelig godt? Tada! Det smager som en cake pop. Prøv lige at se. Og den er helt blød indeni. Men det smager lidt som om, der er sukker i. Er vi enige? Den er ikke særlig sød. Ja, den er virkelig særlig sød. Er det sådan noget no sugar? Det føler jeg, det er. Matcha daifuku with red bean paste. Det er sådan en her grøn, blød en, og det ligner lidt en mochi. Okay, jeg tager en blød. Klart blød. Nej, du skal have det her indmærket. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Det smager fint, og jeg vil have til at det er røde bønner derinde i. Så fandt jeg den her cherry brownie. Den ser sådan her ud, og hvis der er noget skal lave, vi godt kan lide, så er det en god brownie. Det er 7-Eleven Isles brand, det her. Det ligner sådan nogle brownie bites, der sådan er soaked i chokoladesauce. Det smager godt. Igen, det er ikke for sødt. Det er underligt. Hvad er brugeren her? Det ligner de der IKEA-kiks. Det er det godt. Det er præcis samme hus. Jeg får dem her hjemme hos Sarah, når jeg er på besøg. Det ligner vaniljekranse med blåbær mums indeni. Skål. Jordbærerne i den her form, de var altså bedre. Det var alt for vores taste test. Vi ses i morgen til Vandland. Det bliver fedt. Hej hej! Nu er vi ankommet til Vandland. 10! Jeg har fået mig overtalt om, at jeg skal prøve på maven. Så nu prøver vi. Oh my god, wish me luck. Smuk! Oh my god, det gør det! Jeg har været så bange for det. Du skal få det store. Nej, jo. Nej, det gør jeg ikke. Kom nu. Ej, jeg ryster helt af adrenalin. Nu skal det på vej op igen. Let's see, hvad han har tænkt sig at lave nu. Yep! Nej, er du okay? Tilbageskjolde! Jeg har fået mig overtalt til at prøve den høje af dem. Altså, jeg skriger altid så meget, fordi at man kommer så højt op i luften. Det kilder så meget i maven, jeg kan ikke lade være med at skrige. Wow, altså man føler, man flyver. Det er lige nogle
nogle timer senere, og det er første gang, jeg har makeup på den her ferie. Nå, men det er i hvert fald vores sidste aften. Vi skal ud og se en Muay Thai-turnering. Simpelthen. Det bliver spændende. En ægte Muay Thai-turnering. Og der er også en dansker, der skal stille op. Så det bliver spændende. Så nu ser vi godt ud. Flasken pakket. Så er vi kommet til stadion. I dag er det den 29. februar, og klokken den er 4:50 om morgenen. Vi skal desværre hjem i dag. Men nu har vi været i Thailand i 16 dage, og det har været så sjovt. Så nu skal vi bare mod lufthavnen. Klokken den er blevet 6:35, og vi har fået afleveret vores bagage, og vi er kommet igennem security. Så nu sidder vi inde i loungen, og jeg har lige taget mig en portion Choco Pops. Så er det ro. Vi er landet i Doha. Vi er kommet til Doha Lufthavn nu, og det mest luksus ved det er jo, at vi har adgang til deres lounge. Så vi har lige været op og hente noget mad, og jeg synes, glæder mig til det her mad. Det smagte så godt, sidst vi var her. Prøv lige at overveje. Ravioli og mashed potatoes med kylling og kød. Caesar salad. Sygt lækkert. Så er vi kommet på sidste fly, og nu sidder vi sammen. Vi sidder simpelthen på række 1. Jeg skal så meget se Harry Potter 4. Jeg blev færdig med min bog i går, så 615 sider. Jeg tror aldrig, jeg har læst så lang en bog før. Jeg glæder mig. Nu er vi kommet hjem til Danmark igen. Ej, det er sådan helt underligt, for jeg kan jo godt se, at jeg er brunere end sådan, hvad jeg normalt ville være, hvis jeg sad her i den her setting. Jeg bliver bare ikke så brun i ansigtet, hvilket irriterer mig lidt. Nå, men sagen er den. Klokken den er 21, stadigvæk den 29. februar, og vi er lige kommet hjem. Vitterligt, sagen er den. At Skjold, han er taget på skadestuen. Totalt weird, men det der sker, det er, at han, mens vi er i Thailand, får en bums på albuen, og han har det med at få bumser lidt skøre steder. Så det var ikke sådan en surprise, jeg var bare sådan, ej, what's it? Jeg har vildt fået en på albuen. Og den bliver større og større, og sådan mærkeligere og mærkeligere, men vi tænker ikke over det. Og så i flyet, der kunne jeg godt mærke, at den var ved at springe. Så han går ud på toilettet for at sådan poppe den, og så er det bare fyldt med betændelse. Det vil sige, at det er ikke engang en ægte bums, det er en betændelsesknop. Så hans arm gør mega ondt, og han kunne slet ikke bevæge den til sidst. Hvis vi kigger positivt på det, er det godt, det sker nu, sådan så det ikke var sket i Thailand, så skulle vi sådan til en thailandsk læge, og han er lige taget derhen på skadestuen, så nu håber jeg bare for det bedste, at han kommer hurtigt igennem. Også hvis det er en anden sådan alvorlig bakterie, der findes jo sådan nogle kødædende og sådan, men det håber vi virkelig ikke der. Jeg tror bare, han skal på noget antibiotika, og så håber jeg, at det bliver fint. Vi tror, det er kommet af, at han har trænet ret meget Muay Thai, og der skal man give sådan nogle albuer. Så han tror, han har fået en lille rift, og så er der nok kommet en bakterie ind på det udstyr, de bruger, for det bliver nok ikke vasket så ofte. Så sådan noget svedigt udstyr og en rift og nogle bakterier. Ja. Men vi håber virkelig det bedste, det vil jeg bare lige fortælle jer. Og så vil jeg egentlig bare afslutte den her vlog. Jeg er sådan helt rundt på gulvet lige nu. Jeg føler sådan, klokken er midt om natten, så jeg tror bare, jeg vil ligge i min seng og slappe af og sådan prøve at falde i søvn. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv. Hvad skal de skrive? Gå ned i kommentarfeltet og skriv putte. Det her er min kærestes bamse fra, da han var lille, og der er en sindssygt sjov historie med den. Så gå ned og sige putte, også fordi vi tænker på Skjold lige nu, fordi han er på skadestuen. Skriv putte, og så liker jeg din kommentar. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke gør det i forvejen. Like den her video, hvis du godt kan lide. Hej hej.